Hej alle sammen. I dag skal vi lave en drink it challenge. Det går ud på, at du har et glas vand, du har en terning, du har nogle madvarer, og i det her tilfælde, så har jeg noget fløde, remoulade, ketchup og flødeskum. Og så skal jeg, hvis jeg slår etter, det kan jeg se, jeg skal have flødeskum i. Det vil jeg gerne. Men så det vil sige, og det er det samme, hvis jeg slår en 2, skal jeg putte ketchup i. Og så kan jeg sætte sådan nogle skilte på, så det er ret smart, at jeg ikke behøver at huske det hele i mit hoved. Men lad os nu begynde. 6. Fløde. Jeg har også glas her. Skiller med neller. Sker der? What the? Ja, så er jeg tilbage igen. Jeg skulle lige ud og købe noget nyt fløde. Og så fandt jeg lige ud af, at jeg kunne lige så godt sætte noget dressing til. Så jeg tænkte på, at hver gang jeg har lavet en fail med, at det var noget, man ikke kunne bruge alligevel, så skal jeg sætte en til ting på. Så nu er vi kun op på 5. Og jeg skal lige sige, hvis jeg slår en 6'er, så betyder det, at jeg ikke skal bare tage en 2 mere. Så nu prøver vi. Den 6'er. Den 2 mere. Lækker. En 5'er. Aha, dressing. Det er nok. Henter lige en ski. Så har jeg hentet en ski. Skal jeg bare stille det? Hvis ikke jeg har set det, så er det sådan noget creme fraiche dressing. Det smagte ikke rigtig af noget, desværre. Så kan jeg ikke se, hvor jeg prøver denne gang. Nå. Så slår vi igen. Etter, flødeskum. Jui. Ja. Hvordan er det, man gør? Og snart skal vi først. Stå der egentlig. Nå, det skulle jeg lige nu. Så smager, det var klart, at jeg skal lige have noget. Jeg fik sgu lige sådan en rigtig god idé. Sådan en jeg var vel. Så er det ikke mere for den 25 her. Ja. Jeg tror igen, når jeg har taget en 2. Og det skal bare lige siges, det er der måske ikke har regnet med det. Jeg kommer ikke til at drikke det til sidst. Eller sådan det hele. Men selvfølgelig skal jeg tage smag på det. Men når vi har haft det hele i gang, så tænker jeg, at jeg ikke tager mere i, så er det over her. Det er for satan. Det smager ramt. Og
en etter, men der har vi haft, så tager vi en dobbelt. Ja. Etter igen. En 3'er. Ramse. Ad. Godt, vi kunne se det med, så det var sådan lige. Sådan der. Hvis ikke jeg har lagt mærke til det, så ser det sådan helt kakaoagtigt ud. Det er selvfølgelig rigtig med, at vi tager bolden eller 4. Det ser klamt ud. Fy for sæt. Det lugter. Jeg tror, det bliver det for i dag. Er det okay? Godt. Jeg håber, hvis jeg får nok likes på den her, så kommer jeg til at lave en til, og så bliver jeg sådan lidt klammer af tingene, og så regner jeg med at tage en ven med. Okay? Ses i næste video. Hej.